Ja, her kommer så 19-nyhederne på TV2 med Ulrik Thomsen og sporten instrueret af Carl O. Jensen. Og musik kommer været med Hans Christian Andersen. Ja, velkommen til nyhederne for i dag. Jeg har nogle indslag. Der er noget klimaforandringerne, oliekandidater og Israel. Vi starter med klimaforandringerne. Folk siger, at klimaforandringerne de har forandret verden på ikke. Man snakker om det der drivhuseffekten. Så tænker jeg, drivhuseffekten. Hallo, et drivhus er ikke rundt, vel? Det er et hus, der er lavet af plads. Og hvordan kan de sammenligne det med jorden? Det kan de bare ikke. Det synes jeg ikke, de kan gøre mod folket. Det synes jeg mærker blandt. Men så vil vi gå videre til næste indslag. Nu vil vi så stille om til vores korrespondent på Lindø, Camilla Thomsen. Camilla, kan du høre mig? Ja, jeg hører dig fint nok. Ja, altså det med olien og sådan noget, vi har så meget olieudslip her derude på Lindø, og det driver sådan set virksomheden. Vi er ved at løbe tør for olie og det hele, og benzin koster faktisk en røv ud af bukserne, sådan er det jo. Ja. Og det er kritisk for Danmark. Ja, må jeg spørge dig til, har du snakket med John Ø, hvorfor benzinprisen de er så fucking høje? Ja, det har jeg. Ja, det har jeg. Det er fordi, at alle Lindø-skibe, de skal have olie til deres skibe, så vi kan drive en virksomhed på Nordsøen. Nordsøen? Ja, Nordsøen. Vi skal sejle med spande med olie og sådan noget pisse der, og så hen til Lindø. Ja. Nå. Tilbage til studiet. Og nu vil vi så stille op til sporten med Carl O. Jensen. Hej, jeg er Carl Jensen, og jeg vil nu drive jeres sportsvirksomhed. Ja, i dag er det så kritisk for Michael Mays. Han har simpelthen toppet finalen i bordtennis. Og det vil så sige, at men han kommer godt nok med til OL, og han går simpelthen efter guld. Vi får lige et interview med Michael Mays. Lad os se. Ja, jeg er så Michael Mays. Jeg spiller bordtennis, og jeg går efter guld. Jo, sidste år fik jeg jo bronze, men denne gang vil jeg have sejren. Og det var sejren for mig. Tiger Woods har så fået sit nye handicap på 0,4. Det vil så sige, at han bliver en af verdens bedste, og han er i gang med klare sig mod finalen. Og det er rigtig kritisk for ham. Altså hans pæk, den er fuldstændig knækket. Og det er den, han bruger til at holde lige med. Og det man jo siger om Tiger Woods, det er, at Tiger Woods spiller kun fordi, at det er med sex. Og det er en myte om det med, at man skal bruge sin pik for at ramme lige, og den er jo knækket, så han rammer ikke lige. Og det man siger, at golf, det minder mest om sex, det her kræver at have et godt jern, et par gode kugler, ramme alle hullerne, eller bruge alle hullerne, og bruge sin pik og sådan noget pisse der. Og så kan man presse gutterne om, at man brugte alle huller efter kampen. Nå, videre. Nu stiller vi sådan til vejret. Michael Mays! Hej, det er så Michael Mays, og jeg har fået lov til at tale om vejret. Du kan se, ser det meget godt ud, og det bliver der svært med. I morgen kommer der dog en god gang sol, men også noget dårligt vejr på et tidspunkt. Og som I kan se, så driver skyerne ind, og i nat der kommer der meget, meget regnvejr. Og det bliver det ved med. Så det bliver nok en meget våd morgen. Og ellers bliver det nok nogenlunde sol i morgen, og så lidt regn. Ja. Tak til Michael Mays med vejret. Vi går videre til Vejdirektoratet. Poul Erik. Ja, hvordan ser det ud på Vejle Fjordbro? Ja, altså der er to lastbiler, der er søgt sammen her på Vejle Fjordbro. Så der er omkring 3-5 kilometer lang kø. Vi ved ikke lige helt præcis det. Det er over i højre vejbane, det skete, og den anden lastbil er røget over i venstre, så der er 4 personbiler, der er kørt sammen, og 3 mennesker døde. Og der er 2 børn, der har brækket en arm, og 2 ben på begge to. De brækker begge ben og en arm der. Og så, ja,
for mig. Og der er også lige noget på Storebæltsbroen. Det er vinden er for kraftig til at kunne køre over den, så der er en lastbil, der er kæmpret, fordi at den må pisse lige glad. Cut for mig.